Hej og velkommen til en Gøkker Fotografsnak. Den her gang med fotograf Søren Solkjær og billedbehandler Eli Leiboschet. Anledningen, og det vi skal snakke om i denne her video, det er en teknisk snak omkring Fuji mellemformatkameraer, og hvad det har gjort for Søren, som nu har suppleret sin kameraudrustning med et Fuji GFX 100S-kamera. Søren har vi haft besøg af tidligere, og behøver nok ikke en helt stor introduktion. Søren er kendt for sine mange billeder af celebrities og rockmusikere, som han har skudt igennem 90'erne og op til nu. Han har lavet en række bogprojekter, og senest er han nok kendt for sit Sort Sol-projekt, som han stadigvæk arbejder med. Sørens wingman og samarbejdspartner omkring bogprojekter igennem alle årene, tror jeg, når det handler om billedbehandling. Det er Eli, som vi har besøg af i dag. Ja. Velkommen til dig. Tak. Eli er professionel billedbehandler og med sin egen virksomhed, og er i dag for at give vinklen ind fra billedbehandlerne og fortælle lidt om, hvad det betyder for ham, når han modtager billedfilerne, og hvad det betyder at få et mellemformat billedformat, eller billede leveret fra fotografen. Så efter den her intro, så velkommen til jer to. Dejligt, at I kunne komme. Tak. Spændende. Så hvis vi bare sådan skal starte helt grundlæggende på sådan en skala fra 1 til 10, hvor vigtigt er kameraet for dig, når du skal skyde en opgave? Det er altafgørende på den måde, at det er meget, meget vigtigt, at jeg har det rigtige kamera til jobbet. Så det kan godt være et forskelligt kamera på 2 forskellige dage, men de har nogle forskellige spidskompetencer, kameraerne, og så jeg er ret opmærksom på, at jeg bruger det kamera, som passer til det output, jeg skal bruge, og som også kan fange de billeder, som det givende projekt kræver. Ja, okay. Så hvad, du vil sige, du følger med sådan teknologisk, hvad der sker med nye kameraer, eller hvem? Ja, altså jeg har jo været vidt omkring på den måde. Jeg har jo startet ud analogt, og har skudt meget mellemformat i starten af min karriere. Har jeg jo skudt det full frame og 35 mm og mellemformat. Ja. Så har jeg skudt full frame digitalt i mange år. Men, ja. Så det er jo egentlig første gang, jeg er begyndt at fotografere på mellemformat digitalt. Ja. Og hvad var det, der gjorde det, at du tog det skridt? Jamen, det var jo egentlig Elis skyld. Eller det var Eli, der... Godt, Eli. Tak. Jeg vil sige, det var i hvert fald Eli, der gjorde mig opmærksom på, at der fandtes nogle nye alternativer til, for der har jo været mellemformat digitalt i mange år, men jeg har været afskrækket på grund af en masse ting egentlig, men at det har været alt for stort og studieorienteret for mig. Ja. Altså, men Eli kan jo fortælle lidt om, hvad der var, der gjorde, at han lige prikkede mig på skulderen. Ja. Altså, jeg arbejder sammen med flere fotografer, og nogle af dem havde hoppet over på Fuji, og jeg synes, at i forhold til os, det jeg havde set, var også sådan lidt i samme boldgade, som det du lavede, i forhold til portrætfotografi. Og jeg synes bare, at jeg var helt blown away. Jeg synes, at der var en masse super fede ting ved det, som jeg ikke kunne lade være med at snakke og lufte over for dig. Og den greb du og blev interesseret i det. Ja. Og det gjorde, at lige pludselig så begyndte vi at få billeder, endnu mere kendskab til det, gennem at få både fra dig og fra andre mere materiale, der var skudt på Fuji. Ja. Og det er det, vi snakker om nu. Ja. Så Eli, er Søren en typisk kunde for dig? Er det sådan en gennemsnitskunde, eller stikker det af på nogle måder med Søren? Altså, der er ikke nogen kunder, jeg har arbejdet sammen med 24 år, som jeg har. Så på den måde er han jo ikke rigtig typisk. Nej. Det ved jeg ikke. Jeg synes, alle sammen er ligesom unikke eller sådan forskellige. Vi har et utroligt tæt samarbejde, og det får man, når man arbejder sammen i så lang tid. Så jeg forstår nogle ting, som
måske ikke behøver at blive forklaret, i hvert fald sådan verbalt, eller sådan på den måde. Nej. Jeg ved godt, hvor han vil hen mange gange, og nogle gange, så ved jeg det ikke. Og så prøver vi noget andet, eller så finder du på noget, og så ender vi et helt andet sted. Ja. Men der kan man sige om dig sådan, at du som jeg ser det lidt specielt ved, at du laver mange udstillinger, og ofte udstillinger, hvor du tænker i store formater. Jamen, det er rigtigt. For vi har jo lidt 2 typer opgaver. Vi har de korte jobs, hvor vi skal finde et udtryk, der passer til en afgrænset opgave. Så har vi de andre projekter, som ofte løber over mange år, hvor vi finder et udtryk, også der passer, men og også altså nu også, hvad er det for en kvalitet, det skal have, og hvor stort skal det, er det til en bog, er det til en udstilling, hvor stort skal printene ende med at blive? Ja. Og der er jo arbejdet, også i fortiden har en tilbøjelighed til godt at kunne lide ret store billeder. Lad os prøve, vi har et par billeder fra nogle af dine udstillinger. Lad os prøve at se. Et af den ene er et forholdsvis nyt billede. Jamen, det er fra din Black Sun. Jamen, det er cirka et år gammelt. Ja. Det er over fra museet Hart i Herning. Ja. Jamen, det illustrerer jo godt, at jeg kan jo godt lide at komme stort op, og det er også, jeg udstiller også, kan man sige, større steder, hvor der også nu nogle gange er langt til loftet. Og det kræver noget også at indtage de rum. Ja. Og vi har nogle print der har været, man kan se i forhold til manden der, det der over 2 meter højt, ikke? Ja, i hvert fald, jeg tror det var 2,5 meter i højden, og så var det nok 8-9 meter i bredden, men det var så også en kombination af 3 filer. Så, yes. Vi har en anden der er lidt længere tilbage i tiden, som også er illustrationer, som også viser ret stort format. Ja, det er jo inden fra Øksenhallen, som jeg har udstillet 3 gange inde i Øksenhallen på de der 4-5.000 kvadratmeter. Ja. Og det kræver også virkelig, at man indtager rummet med noget stort format. Og de her billeder, de er 3,30 meter i bredden. Men de er jo så skudt på full frame, men og det så egentlig, altså det så flot ud, men det jeg glæder mig til nu er at se store print skudt på nogle helt andre film, hvor man faktisk kan gå, altså her er jo noget betragtningsafstand, og det så rigtig fint ud, men det er jo fantastisk, at man pludselig kan gå tæt på tingene, og så have en helt anden detaljegrad. Så, det har jeg egentlig gået og sukket efter i mange år. Det her med store filer. Ja. Ja. Og dem har du også været inde over? Ja, alle de der sådan... Jeg sidder bare og tænker, det jo bliver rigtig spændende at se det blæst op i de størrelser. Men jeg synes også, der er lidt... hvis man tænker på hvad man kan rent trykteknisk i dag, i forhold til for omkring 20 år siden, hvor jeg stod og scannede på en stor tromlescanner, så vil man også kunne gengive nogle af de ting på en anden måde, end hvad man har kunnet tidligere. Så det vil helt sikkert også give noget i forhold til sådan noget som bogproduktion, synes jeg. Ja. Kan man sige, at teknologien går den vej, at selvom filerne ikke er kæmpestore, så er de stadigvæk i stand til at blive store? Ja, man taler om det, altså kvaliteten, jeg synes kvaliteten af hver enkelt, hvad skal man sige, pixel eller bliver bedre og gør, at du kan hive mere i de filer, man har, ikke? Ja. Men selvfølgelig så hive endnu mere og få endnu flere detaljer med i en 100 megapixel. Ja, det stiller også nogle krav til det udstyr, man arbejder på, fordi det er jo en virkelig stor størrelse. Ja. Og det må også være noget, der betyder noget for din maskinpark i virksomheden. Ja. Og lagringen. Ja. Både i forhold til, hvad skal man sige, rent datamæssigt tidsforbrug, men også hvis man sidder med, hvis vi siger et ansigt, du skal retuschere, så er det en større opgave at gøre det på et 100 megapixel frame, end det er på, hvis det var 20 eller et eller andet, ikke? Jo. Men man kan bare komme så meget længere ind i billedet. Ja.
Hvad er det for nogle opgaver, du har nået at bruge Fujien på? Kan du fortælle noget om det? Jamen, jeg har jo i udgangspunktet brugt det til portrætter, fordi altså jeg elsker at lave portrætter, og jeg blæser dem også tit stort op. Men der er, altså en ting er selve, kan man sige, sensoren, men så er der også objektiverne, og dem er jo blevet ret glad for os. De tegner fantastisk godt. Ja. Så jeg har ikke afprøvet hele objektivpakken, men jeg har fundet et par stykker, som jeg er rigtig glad for. Ja. Der er en 110 mm blende 2, som er et fantastisk portrætobjektiv. Og så det har været mit udgangspunkt, men jeg har faktisk begyndt at bruge dem også på nogle andre opgaver. Altså jeg har jo bevæget mig mere og mere over i noget natur, altså med mit Black Sun-projekt, hvor jeg har nu i 4-5 år stået ude og fotograferet stærformationer. Ja. Og det har jeg jo gjort med en... altså jeg har jo startet ud på full frame, men de sidste 2 år, eller 1,5 år, har jeg også haft et Fuji med, så jeg står faktisk med 2 systemer. Jeg står faktisk med et full frame på hver skulder og et mellemformat på maven. Så, ja. Lad os prøve at se en af Black Sun-billederne. Ja. Ja. Ja, men det som... Altså, når man... I udgangspunktet, så når vi har kigget på dem, så er det jo bare prikker. Men det, der så pludselig skete, når jeg fik det på Fujien, så var det pludselig ikke prikker længere. Så var det pludselig fugle. Så var der noget definition. Ja. Men når det er sagt, er det meget, meget sværere at fange billederne på Fujien. Fordi altså det her projekt, altså der er nogle tekniske udfordringer, som altså i og med, at det er ofte næsten mørkt, når det sker. Samtidig vil man gerne have en meget hurtig lukketid. Så er man nødt til at gå op på ISO'en. Ja. Og det kan den til en vis grænse, men ikke helt på samme måde som et full frame. Nej. Så jeg kunne ikke nøjes med at tage og stå med 3 Fuji'er på. Så vil jeg gå det i nogle situationer. Ja. Ja. Så der er noget med lysfølsomheden, og så er der også noget med hastigheden. Altså nogle gange vil man gerne skyde utrolig hurtigt, fordi man venter en hel uge på, at der sker noget magisk i 10-15 sekunder. Ja. Det vil man gerne, der vil man gerne kunne skyde mange skud. Skyde rigtig mange skud. Ja. Og på grund af, at filerne er så kæmpestore, så er der stadigvæk også noget med bufferhastighed. Så man kan sige, altså grunden til, at jeg har det med, er, at jeg elsker det, når jeg rammer billedet, og at jeg så har den kvalitet. Og jeg tror også, at kameraet er på vej til at kunne klare den der opgave rigtig godt, men lige nu er den mere egnet til mine portrætter, og også til, jeg er begyndt også at lave noget mere natur, altså jeg skal på nogle ekspeditioner her, hvor jeg skal lave store landskaber. Ja. Og der vil Fujien også være helt genialt til det. Ja. Altså man kan sige en ting i forhold til det der, det er, fordi det der ligesom er af Fujiens forsat, er som sagt det, jeg sagde før, med den der detaljegrad, der er i det. Og lige præcis fordi fuglene er så små, så når man har et billede, hvor du rammer, kan tage det med Fujien, så er det, at man lige pludselig kan få fornemmelsen af, at der er en vinge med nogle fjer på, eller du ved, så er det, at man kan se de der sådan detaljer, som man ikke har kunne se på anden måde, ikke? Nej, ja. Det er lige præcis det, som jeg synes er klart den største force. Ja. Men hvis jeg skal arbejde, altså hvis jeg skal lave ting, der er meget spontane, skal gå stærkt, altså så vil jeg tage et full frame kamera med. Så, ja. Og det handler, altså egentlig, det jeg fandt ud af, var, at fokusen er faktisk rigtig god. Også i forhold til fuglene har det har ikke været noget problem, som jeg havde regnet med. Men så det handler lidt om, altså det... Ja, vælge det værktøj, der vælge det rigtige værktøj til opgaven. Det her, det minder mig lidt mere om, da jeg skød mellemformat faktisk, også analogt. Altså, men jeg kan godt lide også, det giver en anden fordybelse, når man fotograferer, når man ikke bare
kan fyre løs. Ja. Altså, det kan jeg faktisk rigtig godt lide ved det, at det har givet mig nogle af de... jeg fotograferer lidt på en anden måde med det kamera. Ja. Lidt langsommere, lidt stopper lidt mere op. Og, ja. Jeg synes, man tænker sig lidt mere om, når man... Ja. Fordi der er så meget mere vægt i hver fil. Altså, Men det er vel også det, du har jo også skudt analog i gamle dage, at når man havde 12 skud på sin Hasselblad, eller hvad man nu skulle med mellem for, jamen, så tog man lige lidt ekstra tid, måske inden man trykkede på knappen. Og det kan jeg godt lide, det der med at økonomisere lidt mere med skuddene. Ja. Yes. Lad os prøve at se nogle af portrætterne, som du har skudt med den. Ja, jamen, jeg har haft det med i studiet her det sidste års tid, og skudt med kunstlys. Ja. Og det er, der leverer, altså, her er det virkelig drømmekamera, synes jeg, til den type opgave. Altså også hvis man arbejder med flash og også har masser af lys. Ja. Kan du lave noget, der... Og du har været lyskildende. Er det et flash? En flash, ja. Og nogle farvede filtre. Ja, her ville det selvfølgelig være genialt, hvis vi lige kunne zoome ind i billedet, for jeg kunne forestille mig, at man kunne tage en god rejse ind i detaljerne. Du kan zoome helt ind i øjet, så det fylder hele skærmen, og så kan du bare se alt ind i det øje. Ja, man kan godt fornemme også toneomfanget af det. Tænker du ikke også, det er når man lukker den der mellemformatfil op, det er virkelig et stort toneomfang, og evnen til at kunne, rykke eksponeringen. Altså, der er sådan en helt vild elastik i det rent eksponeringsmæssigt, ikke? Jo. Men det tænker jeg så også, men nu kender I hinanden så godt, men som billedbehandler, så skal du vel også have en god briefing fra din kunde til, hvor er det billede skal hen? Skal det lysnes eller mørknes, eller de der helt grundlæggende ting? Vi taler ikke lige sammen så meget i udgangspunktet. Det plejer at være, at være meget usagt, men altså Eli kender jo godt sådan den stemning, som jeg gerne vil have frem i mange af mine billeder. Så det plejer egentlig at... Men jeg oplever det jo, hvis Eli er på ferie eller sådan noget, så har jeg et problem, fordi det er der, hvor det går op for mig egentlig, hvor meget vi egentlig kommunikerer uden at tale. Så. Var det billede, vi havde før? Det tror jeg, det var lige billedet til den der, var der en mere. Ja. Jamen, her arbejder jeg med lange lukketider og flash, så fordi det var en danser, så jeg vil prøve at arbejde også med både med bevægelse og skarphed i samme billede. Ja. Og er det 100 mm, eller var det 110? Ja, det er 110'eren. 110'eren, ja. Ja, fantastisk. Den er meget, meget skarp, men på en smuk måde. Altså, den er meget, meget velegnet til portrætter, fordi portrætobjektiv skal heller ikke være alt for skarpt. Det skal være skarpt, ikke? Men det skal også kunne være roligt. Ja. Det må ikke være sådan for levende eller for sitrende. Ja, du fortalte, inden vi startede, at du oplever en ret stor forskel på nogle af de forskellige fabrikater af billedfiler, du får ind. At nogen har en anden stoflighed, eller vi skal ikke nævne nogen navne, nej. Men at der er forskel på, hvordan grundfilen er. Og jeg ved ikke, altså jeg er jo ikke specielt sådan teknisk, men det virker som om, at der er nogle gange, hvor at fabrikanterne måske prøver at presse lidt, ekstra pixel eller ekstra information ud af det, ikke? Ja. Hvor det godt kan blive sådan lidt levende. Det synes jeg ikke, det gør på det her. Ja. Der synes jeg, det er enormt detaljeret, men stadig roligt, ikke? Ja. Og det er en kombination af objektiv og chip, og sådan noget, der bare passer godt sammen. Ja. Jamen, det er også det, vi hører på Fuji, at det er rigtig meget portræt og mode også, at det bruges. Ja, beauty er sikkert godt til. Ja. Og så landskaber, som du også nævner, Søren, som et tema. Eli, vi har ikke været så meget omkring din virksomhed, men du arbejder som billedbehandler. Det er jo ikke dig alene, men du har en hel virksomhed med nogle ansatte, som... Vi arbejder med billedbehandling. Ja. Og
det har jeg gjort siden 2002, og arbejder med forskellige produktioner, og en del af det, som det jeg varetager, er det at arbejde ofte med kunstnere og lave billeder til, det kan være udstillinger, fotografiske bøger. Ja. Og det er det, jeg synes er spændende at lave, og nyder at lave. Og du har været inde over rigtig mange af Sørens bøger? Ja. Alle undtagen den første. Ja. Okay, ja. Og det har jo, altså det må jo være altså bogproduktion, det må jo virkelig være altså en helt speciel type opgave i forhold til, nu har vi et annonce, der skal se sådan ud færdig med den. Jeg synes, bogproduktion er ret spændende, fordi jeg også har en baggrund i sådan en reproteknisk baggrund. Ja. Så jeg synes, det er ret spændende med bogproduktion, også fordi der sker en udvikling i det. Ja. Og når vi laver Sørens ting, så er der jo nogle år imellem. Så der er nogle gange, hvor der er ligesom sket nogle ordentlige step. Så hvornår slipper du egentlig Sørens billeder i en bogproduktion? Er du med helt over til trykstart? Og Nej, jeg er ikke med til trykstart. Det har ikke været. Jeg har været til nogle andre trykstart. Ja, det er måske også lidt sent, at du kommer der er ikke med, men jeg har en dialog med trykkeriet. Ja. En rigtig... og Søren bruger det samme trykkeri på de ting, vi har lavet, så vi har også et rigtig godt samarbejde med trykkeriet. Ja. Og der sker også en udvikling der. Det må der gøre. Ja, det gør der. Ja. Det hjælper meget, at vi kender trykkeriet, fordi vi ved også ligesom Elis skærm og skærmen over på Narayana Press, hvor jeg trykker mine bøger, at det stemmer overens. De stemmer, så vi får ikke nogen dårlige overraskelser, når vi kommer derover. Nej. Jeg har trykt forskellige steder i udlandet før med mine første bøger. Men efter jeg har fundet frem til Narayana Press, så har jeg kommer aldrig til at trykke andre steder. De har en faglig stolthed, som jeg ikke har set nogen andre steder. Og man får tid til os. De ved også godt, at når man laver den her type bøger, så er kvaliteten det allervigtigste. Det er også vigtigere, end om det tager en halv dag ekstra. Og der har de en fleksibilitet, som jeg ikke har mødt andre steder. Ja. Også det der med, som du siger, med at når vi sidder og laver noget hos mig, at det ser lige sådan ud. Ja, det må være helt afgørende. Helt, at det kører fuldkommen kalibreret workflow, og det gør vi også. Ja. Ellers kan man slet ikke lave de her ting rigtigt, så giver det ikke noget mening, ikke? Ja. Og de må også glædes over, når der pludselig kommer nogle større billedfiler til trykken. De går utrolig højt op i kvaliteten, så det er selvfølgelig fedt for dem også, at det der materiale, der kommer, er perfekt. Ja. Kommer der en ny bog på et eller andet tidspunkt? Kan du løfte sløret for det? Ja, der kommer flere. Jeg synes, jeg er i gang med 2-3 projekter lige nu, som... Altså, jeg tror faktisk, der kommer en fuglebog til på et tidspunkt, fordi at jeg har ikke kunne slippe det. Nu kom der jo en bog for 1,5 år siden, men jeg har faktisk fotograferet fugle endnu mere, efter den bog er udkommet. Lige nu har jeg lige brugt hele vinteren på at være forskellige steder i Europa for at fotografere fugle. Ja. Så der er noget materiale, der godt kunne... Der er noget ret fedt nyt materiale. Ja. Men så er jeg også i gang med et portrætprojekt med kunstnere, som var sådan et coronaprojekt, som kun foregår i Danmark. Ja. Og så er jeg også... Jeg tror også, der kommer jeg har jo mange år i et samarbejde med Roskilde Festivalen. Der kommer nok også en bog her på et tidspunkt. Spændende, ja. Og så... Ja, så jeg tror, at der vil komme en lindstrøm af bøger her med sådan en 2-3 års mellemrum. Ja. Spændende. Ja. Altid. Tusind tak, fordi I kom forbi, og hvis I derude har lyst til at se flere videoer med Søren Solkjær, så har vi jo optaget noget, både en generel en om Sørens arbejde, og vi har også haft en om den bog, der hedder Passage, som er billeder fra hans rigtig mange flyveture. Vil I vide mere om Fuji-systemet, så skal I også gå ind på vores YouTube-kanal og se nogle af de videoer, vi har der, hvor vi taler sådan hardcore produkt omkring Fuji GFX-systemet. Og så er I selvfølgelig altid velkommen i vores butikker. Og husk også, at Sørens bøger kan I faktisk også købe herinde hos Skøkker eller på vores webshop. Tusind tak, fordi I kiggede med, og tak til jer to, for at I var her.
Ha' det godt. Hej.